Ja, så kan man sådan. Indgang. Kom nu. Nu skal alle i hvert fald lige præcis skynde sig og spænde jer. How to do it. How to buckle up your seat. Vælg selv, Lars. Kim Snack eller... Er det til lille mand? Nej, det er sgu til mig, mand. Er det? Ja, jeg skal jo vende mig til det. Bliver du ikke bange, når du ser den der løve hver morgen? Jo. Det kommer fedt. Og der er turleder. Du skal bare have en vagt på det. Det går altså godt her. Og her har vi Kuda, der sidder. Er I tilfredse? Ja, altid godt. Vi har mennesker til det. And now for my next number, I'd like to return to the classics. Fuck you, Gregor. Oh, fuck you too. Hvad er problemet herovre? Vi mangler en chip. Din chip Vi har allerede formået at smide den væk. Begge? Det er meget fedt. Eller jeg har formået at smide min chip væk. Jeg skal lige have noget skyld med. Og du har kigget ned i din skøjt og... Ja. Strip. Prøv at se, nej, ikke her i den. Prøv lige at kigge. Lidt tåget. Nå, det er sgu lækker med dig. Det ligger godt i maven sådan dagen Sådan søndag. Søndag jæger. Løby. Livet er en stor fest. Okay. Jeg kunne løbe en maraton. Jamen, du kunne da løbe i dag. Det kunne jeg. Du kunne også løbe hjem. Jeg kunne bare komme ind i sengen der, jeg kunne bare smage den, altså. Det var bare, jeg havde det. Og det var også derfor, jeg tog hjem, altså. It's been too hard living and I'm afraid to die. I don't know what's up there.